kendt som The Destroyer, den der ødelægger, når vi siger GUD, den der genererer, den der udvikler, den der destruerer. Det er en treenighed af skaber og opretholde tilintetgørelse. Så Shiva er den, der tilintetgør de negative vibrationer, og dermed skaber lykkevarslende atmosfære. Shiva er så dermed betyder det lykkevarslende. Aya betyder til dig. Just explaining what the mantra is, so that they don't sing in blind, as you said, blind faith. Aya betyder til dig, så Shiva til dig. Hej, Shivaya. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya.